I de forgangne uger har vi hørt en hel del historier om omsorgssvigtede børn, som ikke har fået den nødvendige hjælp fra de voksne omkring dem. Heldigvis så kan det også ende anderledes. Nu skal I nemlig møde en pige, der på trods af en opvækst hos en stærkt alkoholiseret mor, havde nogle gode voksne omkring sig, som forstod at tage et ansvar, da du behøvede det allermest. Henriette Højgaard Rask, velkommen til dig. Tak skal du have. Da du var en lille pige, der kunne man nogle gange opleve, at du kom i skole, selvom det var hård vinter, så havde du ikke sko på, og du havde ikke jakke på. Hvorfor havde du ikke det? Først og fremmest er det jo nok fordi, at jeg havde en mor, som ikke formåede at tage sig af det og sørge for, at jeg blev sendt ordentligt afsted. Så ofte var det mig selv, der skulle sørge for, at jeg kom afsted. Og så har der jo ikke været nogen, der stod og sagde til mig, at det skulle jeg huske. Du havde også søskende, eller har søskende. Hvordan passede hun jer? Altså, der var jo de her perioder, hvor det hele gik godt. Men så kom der tit nogle perioder, hvor det hele gik rigtig, rigtig slemt. Og i de perioder, der, altså for det første, så blev vi måske lidt glemt. Og ellers så blev vi taget med steder hen, hvor hun sad og drak sammen med sine venner. Og der var mange, altså i flere, altså i grupper, der sad og drak. Hvordan var det som lille pige at opleve det? Lige i den periode har jeg jo ikke tænkt så meget over det, for man fik jo lov til at lave, hvad man ville. Men i dag kan jeg godt se, at det ikke er i orden, at der ikke er nogen, der holder øje med en. Og så er det jo heller aldrig rart, når folk bliver så fulde, at de skal slås eller råbe, eller bare bliver dumme. Altså. Det er bestemt ikke rart. Nej. Heldigvis, så skete der noget i 5. klasse. Der var der pludselig en lærer, der tog affære. Hun kunne pludselig godt se, at der var noget galt. Hvad var det, der gjorde udslaget? Altså det, jeg sådan kan huske, det er, at jeg blev sendt i skole en dag. Jeg havde ikke fået morgenmad og heller ikke fået madpakke med. Og det er jo sket flere gange. Så jeg gætter på, at min klasselærer på det tidspunkt har været ops på det. Og den her dag kan jeg huske, at der tog mig med ned i hjemkundskab, og så fik jeg en skål morgenmad der. For jeg skulle kunne klare dagen, for jeg var jo træt og sulten. Og jeg tror også på, at det er hende, der har bragt sagen videre. Sådan, så. Kan du huske, om du oplevede det som en lettelse, at der faktisk kom en voksen, som tog lidt hånd om det? Det har i hvert fald været rart for mig, at der var nogen, der sådan så, at der skulle i hvert fald være nogen, der skulle tage sig mere af mig. Så det har jo været en lettelse. Det er det. Og på grund af det med læreren, så greb kommunen også ind, og så fandt de ud af, at du skulle sendes afsted på kostskole. Ja. Og man siger jo sådan noget med at sende afsted. Men var det også det, du oplevede, at du blev sendt afsted, eller hvad tænkte du, da du hørte det her kostskole? Lige da jeg hørte det, der blev jeg sat ned, og jeg har været 10 år gammel på det tidspunkt. Så lige der har jeg jo tænkt, at det har været frygteligt, at jeg skulle fjernes fra min mor og mine søskende, for det er jo min familie, og man har jo altid hørt, at det er ens familie, man skal være hos. Men jeg blev lovet, at jeg fik lov til at se kostskolen, før jeg skulle derhen, og det har været en trøst for mig, at jeg ikke skulle afsted med det samme. Så jeg har nået at vende mig lidt til tanken undervejs, og min mor har også fortalt mig, at det har været en god idé og sådan noget. Men først var det ikke helt rart, selvfølgelig. Men det blev det. Hvad var det så, da du så kom på den her kostskole? Fordi vi viste faktisk, at du blev rigtig glad for det. Hvad var det så, lærerne og den her skole kunne tilbyde dig? Jamen, de kunne jo tilbyde mig i de mange år, jeg boede der, at det lige pludselig blev et stabilt sted at bo. Jeg blev vækket om morgenen. De sørgede for, at jeg kom op og kom i skole. Der var nogen, der sørgede for, at man ryddede op og havde det tøj, man skulle bruge. Og at man fik morgenmad, aftensmad og middagsmad og kom i skole og sådan nogle ting. Så jeg har fået de her stabile rammer, som jeg manglede hjemmefra. Og det har været en kæmpe stor hjælp. Hvad tror du, der var sket, hvis ikke du var kommet afsted? Så tror jeg ikke, at jeg var nået så langt, som jeg er i dag, for eksempel. Og jeg tror heller ikke, jeg havde været den samme person i dag. Jeg tror ikke, jeg havde været måske så stærk, som jeg føler selv, jeg er blevet. Jeg tror, jeg vil have havnet et helt andet sted. Ja, for i dag er du nemlig i gang med at læse til lærer. Ja. Og tror du, at når du engang bliver færdig som lærer, tror du så lige, du vil have sådan et ekstra kig på de svage elever i klassen? Det er jeg ikke i tvivl om. Altså, jeg kommer jo selv fra sådan et sted, så jeg vil helt sikkert være ops på det. Og når jeg er færdig som lærer, skal jeg ud og arbejde som folkeskolelærer, men mit mål er at havne et sted som den kostskole, jeg gik på, hvor jeg kan hjælpe børnene med andet end bare undervisning. Ja. Så når vi hører alle de her historier om man skal gribe ind eller ikke skal gribe ind, og nogen har været rundt omkring børnene og set, at de vidste ikke rigtigt, om de skulle blande sig eller ej, vil du så sige, at det skal man, hvis man fornemmer, at der er noget i vejen? Altså, ud fra mine egne erfaringer, så synes jeg helt sikkert, at man skal blande sig og hjælpe dem, der har brug for det. Ja, ja det er okay. Tak skal du have, fordi du kom ind og fortalte din historie. Tak fordi jeg måtte.